Så jeg kan ikke mærke mit oprindelige behov. Ja? Men jeg er ude i det der dilemma, det er det overhovedet muligt, at få, altså ikke at gå fejl af at dække det der behov? Den skal jeg have igen. Den tænker jeg på, den tænker jeg har en søn på 3 år. Ja. Som jeg er meget bevidst om netop, at man gerne vil sørge for, at man ikke laver de der fejl, men ikke at dække hans behov. Selvfølgelig. Men er det overhovedet muligt? Er det overhovedet muligt at dække? Nej, det ved vi ikke. Det ved vi ikke. Det kan vi kun gætte om. Altså, jeg tror, alle her vil kunne kigge tilbage på deres barndom og sige, jeg fik sgu ikke alt det, jeg havde brug for. Er det ikke sådan? Hvad er det, vi gør? Det er good enough mother. Altså, hvis bare man gør det nok af tiden, kan man sige. Man kan kun gøre det bedste, man kan. Men det er godt sådan, at det er at være menneske. Er det ikke det, der driver os som mennesker? Det er i hvert fald det, butikkerne lever af. Og hey, det er det. Det er vel også det, der skaber transformation hos lyst til at overhovedet udvikle os. Hvad? Sulten? Begæret. Jo, vi er lige lidt højere op, hvor begæret ikke bliver opfyldt. Hvor vi laver et pseudobehov. Det er det, vi taler om. Det andet, jo, egentlig, det er jo det, der gør, at vi er hoppet ned fra træerne og begyndt at lave ild, ikke? Så ja, klart. Men det falske behov skaber en masse, også for jer, uhensigtsmæssige handlinger. Jeg røg her for, jeg har røget mange år, så fandt jeg ud af, at de styrede mig. Jeg tænkte, hvad? Det kan godt være, at jeg nyder det, det smager godt, og bla, alt det der, bla bla bla. Og så fandt jeg ud af, at de styrede mig, så tænkte jeg, fuck det, undskyld mit sprog her, så tidligt. Og så stroppede jeg det, så fandt jeg lige pludselig, at jeg fik min frihed igen. Men de gav mig en følelse af tryghed. Så måtte jeg jo ned og kigge på, interessant sten, hvad er nu det for noget, ikke? Og på samme måde er det med riddersport og bager og shopping og alt muligt andet, hvad vi er gang i, ikke? De styrer os, om jeg kan godt styre det, jeg har bare lige i tasken, ikke? Man ved jo aldrig. Og det er et problem, fordi så får vi jo en mere til bordet, kan I huske, vi snakker om beslutningsbordet. Nu har vi lige pludselig en spiller med, der er usynlig, som sidder og vil have opfyldt sit behov. Falske behov. Det er for at få elimineret så mange deltagere rundt om beslutningsbordet som muligt, at det er vigtigt at have den her forståelse. Men ja. Stadigvæk, det er vel ikke behovet, der er fast, det er vel kompensationen, at man kompenserer, man køber en skjorte i, ja, for at få den tryghed, som man... Lige præcis. Nej, behovet er sandt. Ja. Yes, endelig. Og hvis du får det opfyldt, så forsvinder det falske jo. Men det kræver, at du jo reelt kan mærke, hvad det er, du egentlig har brug for, når du står og ved at købe skjorten. Jeg har egentlig brug for en krammer, så går ind til ekspedienten, ikke? Ja. I stedet for, ikke? Og så gemme sit kreditkort, ikke? Altså... Så jo, enig. Ja. Man kan vel lige sige, hvad er ens behov bag en handling? Ja, lige præcis. Og det er jo første dør. Anden dør er jo tænken, okay, tør jeg mærke det? Ja. Altså, jeg kan godt bilde mig selv noget ind. Ja, men det er også fordi, jeg skal redde verden. Ja, men... Tør jeg gå ned og mærke reelt, hvad er det egentlig, der driver mig, ikke også? Fordi, ja, det kommer vi til, at vi er gode til at lave nogle falske billeder af, hvordan vi godt vil have, at verden skal se ud, ikke? Godt. Så det er spiseforstyrrelser. Altså, hey. You name it. Alle afhængigheds falske behov. Og forstening, kan man sige, at få kontakt med... Jeg snakkede med nogen, der havde på et tidspunkt, der var et spiseforstyrringshospital her i Danmark. Det er så lukket, bla bla bla. Hvor jeg så sagde, hvad så, går ind og arbejder med årsagen? Så kiggede de på mig. Hvad mener du? Ja, det der ligger bagved deres forstyrrelse. Nej. Så jeg snakkede med nogen fra AA, som er genialt, slet ikke nogen højt oppe. Så sagde, hvad så, 12-trinsprogrammet, arbejder I egentlig med årsagen til, så den bagved? Nej, fordi så gør de jo bare afhængige af at gå til møderne. Altså, det er jo meget bedre selvfølgelig, at de går til møderne, frem for at de drikker flasken. Men det er stadig en afhængighed. Vi skal være frie. Okay? Så spørgsmålet, vi skal stille os selv, det er, hvorfor? Hvorfor det her? Hvorfor sidder jeg på det her kursus? Egentlig. Ja. Er det fordi, Anders skal redde mig?
Eller er det fordi, jeg skal have åbent? Altså, ikke? Der er jo forskellige motiver. Nå, det må I selv mærke efter. Men det er jo ret vigtigt jo. Ja. Og så kan det godt være, at man finder ud af hen ad vejen, at hov, motivet, nu kan jeg mærke et andet motiv, fordi man tør mærke lidt mere. Så kommer vi op til næste område. Det er handling. Det har jeg lige snakket om. Det er det der med, altså vi alle sammen står jo hele tiden på en eller anden scene i livet, hvor vi træder frem og siger, hej, dag, jeg hedder Sten Kofod, jeg er kommet for år. Det er jo en scene, og der kan opstå to ting, ikke? Tre. Enten kaster I tomater i hovedet på mig, eller I klapper, eller I er afventende. Det er de tre scenarier, reelt sådan arketypisk, jeg kan komme ud for, når jeg træder frem. Men se, jeg har jo mine briller, kring, som bygger på min fortid. Så det vil sige, hvis jeg har oplevet, når jeg er trådt frem med min tegning, se mor, ej, jeg har ikke tid, og far, ej, jeg har ikke tid, så har jeg nogle briller, der hedder, det er pisse farligt at træde frem. Og jeg bliver nok afvist. Og med det træder jeg frem, med den holden tilbage på min livsenergi, på min kraft, på mit begær, holder jeg igen. Fordi jeg er bange for, hvordan I modtager mig. Er I med? Det skal jeg bare vide. Og jeg må godt stå her og være bange. Fordi når jeg er bange, så kan jeg gøre en meget vigtig ting. Hvad er det? Ja, et, jeg kan lade være med at identificere mig med den. Jeg kan bare mærke, jeg har en følelse af frygt, angst. Det er lærerchefen. Tak, Carl. Ikke? Men jeg er den ikke. Jeg vælger at overrule den. Og træde frem, selvom jeg er bange. Fordi min fortid skal ikke bestemme, at jeg ikke tør indlede et nyt forhold. Kærlighed? Eller hvad det nu måtte være. Min fortid skal ikke bestemme, at jeg ikke tør sige det, jeg vil. I forretningsøje med. Eller hvad det nu måtte være. Ja, ja, fint. Det er okay. Det er okay, jeg er bange. Men jeg vælger at tage den med mig, men den skal ikke bestemme. Handling. Så, det er vores energi. Og egentlig, så mange mennesker gør det, at de tror, at de kan mærke. Om jeg kan mærke, at hvordan de andre har det. Det er herfra. Rent fysisk er det herfra. Hvor vi jo reelt sender en energi ud. Hvor vi mærker, hvordan de andre godt vil have, vi skal være. Kender I det? Eller har I læst en bog om det? Jeres nabo har det måske sådan, ikke? At I, hvad kan man sige? I tilrettelægger jeres energi alt efter, hvad I tror, de andre synes, der er passende. Kæft. Nu har vi en spiller mere med inden til beslutningsbordet, ikke? En, der skal gøre de andre tilfredse. Hvorfor er det sådan? Ja? Vi søger anerkendelse. Ja, hvorfor søger vi anerkendelse? Det er trygt. Ja, ja, ja. Ikke? Så render vi rundt og siger, og så går vi rundt og er for, ikke? Og det er jo fint nok. Men reelt set, ruff, så var jeg en hund, apropos, er vi det, vi er, eller er vi bare et får? Nej, der er ikke nogen af os, der er et får, og det lyder som sådan en billig, new age-sætning spirituel, I er ikke et får, I skal bare træde frem. Ikke? Men virkeligheden er, at det er rigtigt. Så putter vi det alt muligt ind i, at jo, men man kan da ikke, og nu er det også, og der er konfirmation, og vi skal ikke ødelægge, og alle de der ting, som sindet kommer med i forhold til at blive inden for rammen. Ikke? Og så vi finder os i, og vi giver ikke udtryk. Handling. Næste område er ejerskab. Vi har været lidt inde på det. Det er jo mit begær efter kærlighed. Laver et aftryk, indbakke. Jeg går ud, handler. Hey, jeg har brug for en krammer. Giver du en? Det tør jeg ikke, fordi jeg er bange for at blive afvist, men nu gør jeg det. Og så tør jeg tage ejerskab af mit begær. Tør jeg tage ejerskab af, hvad jeg oplever.
afvisningen eller kærligheden. Eller skaber jeg adskillelse? Der er jo mennesker, som ikke tør tage imod. Hverken sig selv eller andre. Og det er jo, de lukker jo af, fordi det er farligt at åbne sig op og tage ejerskab af deres liv og dem selv. Og det. Hvem spurgte, undskyld? Hvad er det for et behov? Det er et behov, de ikke har fået dækket der, når de tør tage imod. Ja, de har i hvert fald ikke fået dækket at tage imod under trygge rammer. Så der, det, altså uden at jeg, men et skud for hoften eller for hjertet, så tror jeg på, at der er nogle grænser, der er blevet overskredet, som ikke er blevet sat. Og dermed bliver det invaderende at skulle åbne, fordi hvis jeg gør det, så bliver det for voldsomt, fordi jeg ikke selv kan sætte grænser. Så det tyder på, at der er nogle grænser, der er blevet overskredet af forskellige, lige fra fysisk til spirituelle grænser, ikke? Ja. Gal, hvor er varmt, mand. Er det de der lamper, eller? Skal åbne den der bagved. Er det okay? Jeg står lige her og leger svensk fede svedhytte her. I må sige til, hvis det bliver trækker. Kan du sidde med en halvt? Ja. Super. Godt. Tak, fordi du trådte frem. Og jeg siger til, hvis det generer jer. Okay? Godt. Ejerskab. Man kan godt dykke ned i en hel dag i hver enkelt område og åbne op. Og få, altså, det er en kort gennemgang. Det er en pindemad, okay? Men en god pindemad. Så der udtryk sig. Det er manifesteres. Altså, her har jeg manifesteret mig. Jeg vil have et æble. Nu kravler jeg over hegnet og tager et æble. Ikke? Scenen. Men nu kravler jeg ikke over, nu siger jeg det. Nu giver jeg udtryk for, at jeg har behov for æbler. Her. Og her kommer vi så også til, faktisk her, hjerte- og halsområdet i vores bevidsthed, kommer vi også til nogle andre spillere, nogle af de psykiske evner, som vi også har. Men dem kommer jeg til lige om meget kort tid. Så her er det altså noget med at udtrykke, så tør jeg sige det, jeg skal sige. Tør jeg også høre det, der bliver sagt til mig, ikke mindst. Eller igen, holder jeg igen på min energi, fordi ej, det kan jeg ikke tillade mig at sige, eller det kan blive misforstået, eller hvad vi nu siger inde i vores sind, for ikke at give slip. Kender I det? Ikke at sige tingene, som de er. Pak dem ind. Hvorfor gør man det? Altså, jeg tror, at man bruger undskyldninger, ikke for at ikke så andre. Ja, så hellere selv græde. Ja. Det er jo ikke den dybeste. Nej, det er det ikke, men Og så kommer vi også til et område, der hedder at reflektere. Og så er vi tilbage til det der med at kunne se. Altså tør vi se tingene, som de er? En evne, også en spiller, vi har med rundt om beslutningsbordet. Så vi har altså et urbegær. Vi har en der godt vil have opfyldt sine behov. Vi har en, der handler. Vi har en, der kan tage ejerskab eller ikke tage ejerskab, og vi har en, der kan udtrykke sig, og vi har også en, der kan reflektere over det, man ser, det, man oplever. Altså, kan man se bag ved skægget, ikke? Skille tingene ad. Ser jeg tingene, som de er? Ser jeg mit ægteskab, som det er? Eller går jeg og maler det lyserødt? Ser jeg min forretning, som jeg er, som den er reelt? Eller går jeg og pynter lidt op i hjørnet? Så, ja, og så køber jeg også en streamer, så bliver det godt. Ikke? Og så videre, og så videre, og så videre. Eller tør jeg rent faktisk se, at det faktisk er et håndværkertilbud, jeg har gang i, ikke? Og tør jeg tage konsekvensen af det. Og jeg ved, at den evne rent faktisk er sådan, at man, og det tror jeg, at nogle af jer faktisk har oplevet, at I har set noget, at sådan er det, og så har I skubbet det væk, fordi konsekvenserne af at have set det, at bliver for stor. Kender I det? Så det vil sige, der igen lukker vi til os selv, vores livsenergi, vores visdom, og siger, nej, jeg vil ikke se, jeg vil ikke se, jeg vil heller ikke høre, jeg vil ikke, jeg vil helst ikke, nej, nej, ikke? Frem for reelt at se det, som det er, og turde handle. Skide nemt at sige. Fordi jeg er bange. Punktum. Ah,
Nej, jeg er ikke bange. Jeg har en følelse af at være bange. Nå ja. Ikke?